Det er sådan, du må ikke køre, komme op før den næste nat er gået. Så jeg har to strenge til at lægge på mig. Så mangler vi stadig, så mangler vi to strenge. Hvorfor har jeg ikke det? Fordi så har vi ikke, ellers har vi ikke senge endnu. Ja. Vi kan bare ikke lave de senge. Jeg kan ikke komme ud! Wee! Ah, jeg kan ikke komme over. Wee! Når I en gang har tid, så må I gerne grave alt det jord ud igen. Hvad? Jeg skal bruge en brændmasse i jord. Hvor er der jord henne? Ja, hvis du vil grave noget jord, så vil det være dejligt for mig. Nu er jeg ikke lige der, hvor der er jord, måske. Det kunne jo være, du skal prøve jord. Det kunne være. Jeg er træt. Han kan ikke se mig. Er du træt, Bjarke? Ja. Det er ikke godt, nej. Jeg er ved at være gammel. Ja. Han opdagede mig! Løb! Løb, han opdagede mig! Så siger det, så går jeg i gang med at kigge ud af kanten. For det gjorde han. Jeg har ikke særlig meget tiltro til dig, Nikolaj. Nej! Hvorfor venter du med at dræbe ham? Der er bare så totale indbyrdes kampe, der er. Og vi bor i den samme hus. I er lige af i det. Siger det bare. Åh, kunne det være, vi skulle til at hjælpe? Nej! Det må du bare gøre lige der. Løb dig fra min XP. Fjern dig fra min XP. Jeg har ikke taget dit XP. Kunne det være, vi skulle til at hjælpe hinanden, i stedet for at dræbe hinanden nu? Min XP skal jeg ja. Have. Og så gider jeg ikke sammen noget som helst op. Der ligger noget tråd. Det er mit tråd. Aps. Jeg går ud og finder en edderkop eller sådan noget. Jeg tror ikke, jeg kan finde nogen edderkop nu. Hvor? Nå, det var mig. Glem det. Jeg kan ikke finde nogen edderkop. Vent til det bliver nat. Siger det bare. Ej, jeg blev forgiftet. Det var træls. En edderkop? Ej. Sorry. Hvad? Nå, det er stadigvæk mig. Er du også blevet forgiftet? Au! Mig? Ja, sådan som du virker. Ikke. Viggo? Hvorfor er der på vejen op hernede fra, ligger der svær, og så ligger der en jordblok, og... Ah! Jeg opdagede igen. Goddammit. Ej, han kommer efter mig. Drenge! Ja. Vi skulle til at arbejde sammen, i stedet for at dræbe hinanden. Hey, jeg løb ikke efter ham den her gang. Og så gik du efter mig. Jeg troede, at Bjarke havde samlet alle mine ting op, så derfor gik jeg bare. Jeg gad ikke gå ned til for at hente mine ting, men jeg kan godt lige tage de sten, hvis det er. Jeg kan også godt bruge nogle stenstips. Nogle stentrapper, ja, det skal jeg da sørge for. Ja, og det kan prøve at komme tilbage. Jeg fik jeg lige én stenstips der. Hvad? Jeg har flere, Nicolaj. Ja. Og her. Jeg skal ikke have dem igen, Nicolaj. Jeg vil ikke have dine planter. Okay. Godt, Nicolaj. Jeg skal ikke have dine planter. Jeg jagter dig heller ikke. Det troede jeg. Er der nogen af jer, der har en hakke? En hvad? En hakke. Jeg har min 64 hakker. Jeg sagde hakke.
En hakke? Sådan en her. En pickaxe, eller hvad? Nej, ikke en pickaxe. En hoe? Hvad er det, hedder? Altså sådan en, du bruger i marken? Ja. En hoe? Og en hoe? Ja, der var det. Prøv lige, vi har en snart alt for meget sætning. Så blinks. Hey, jeg har to sorte, hvis det var. Jamen, det var nok dem, som to, som jeg havde. Det kan godt være. Har du lagt mig ind i kisten nu? Ja. Ja, lad os... Jakke? Jakke? Ja. Ja. Så svarer du det. Har du kigget i kisten med jord? Om der er jord? Det er stenkisten. Det er over det jord. Der er masser af jord. Det kan være, du er færdig med det. Jeg har masser af jord nu også, hvis det er. Hvorfor er der ikke noget skilt de to steder her? Nok fordi dem har I sprunget i luften. Ej, den ene den var slet ikke i nærheden af det. Nå, så kaster du bare et skilt ned. Jeg har nok sprunget dem i luften på et eller andet tidspunkt. Hvad? Det eneste, der er mig. Sådan. Try plunger. Au. Jo, godt. Hvorfor greb du mig ikke? Nej, jeg ved det ikke. Det kan komme ud. Ah. Svendsen, kommer du snart op af mine, eller hvad? Nej, det skal du ikke gøre. Vi skal først have noget uld. Prøv lige vent, jeg skal lige gå. Kom lige om 2 sekunder. Sebastian, blive. Det er godt. Ja. Hvor skal blomster hen? Ind i mad og planter, og det tror jeg nok. Jeg kan se en kylling. Jeg kan ikke finde rundt i det her. Nej, det kan jeg heller ikke. Når jeg ser Sebastian, så skyder jeg det ikke på ham. Fakler. Så må det være en eller anden. Er du klar? Sebastian er tilbage om. Vend på det. 3, 2, 1. Nej, okay, det var han ikke. Jeg har lukket Sebastians mine, og så indenfor, så er jeg skrevet, minen er lukket på grund af forgiftning. Så kan han ikke komme ud. Jeg har desværre ikke noget obsidian, så jeg kunne ikke lukke det. Ej, au. Jeg mister et halvt liv hver gang, jeg gør det der. Nej, Bjarke. Nej. Nix. Puha. Fy. Nix. Jeg har et æg. Jeg skyder dig ned med ægget, hvis du gør det. Nej, gå din vej! Jeg vil over. Bare et lille bitte. Gå din vej! Nej! Hvorfor hopper jeg egentlig altid derud? Jeg kan lige, du gør den samme dumme fejl igen og igen og igen. Jamen, så når jeg har gjort det, så går det op for mig sådan, nej, jeg kan ikke komme ud jo. Altså, Au. Gå din vej. Hvad laver vi? Ikke noget. Hvor er du henne? Fuck, jeg fik et chok.
Jeg troede ikke, du var derom. Jeg troede, du var hernede. Okay, så fast. Åh oh, nej. Ja, hvorfor er jeg så handicappet til at gå ud af de døre her? Fordi det er det. Hey, det er en nat nu. Nu skal jeg lige have noget spider. Eller noget. Nej. Snor. Der er en Ender Mooney. Hej Ender Mooney. Ah, for helvede, der gav ikke noget svar. Jeg er handicappet til at gå ud af døre. Sådan. Jeg fik to string. Gå din vej. Gå din vej. Gå din vej. Gå din vej. Kan du ikke bare grave din egen? Grav din egen. Grav. Grav din egen. Grav. Jeg vil ikke se dig mere. Baby. De kan sådan. Mit dumbo. Trulla lilla lilla light. Jeg kan godt lide at spille på dig. Ej. Det kan jeg ikke. Jeg fandt en seed. Hvorfor ligger der en kylling oven på trøj og blunker? Jeg ved det ikke. Jeg kiggede ikke på dig. Jeg kiggede ikke på dig. Jeg er bange. Jeg er ked af at sige det, men vi har haft en lille uheld med farmen. Af hvad? Vi har haft en lille uheld med farmen. Med farmen? Ja. Åh, det mener du ikke. Jo. Der er da ikke noget galt med farmen. Det er derovre. Ja, I see, I see. Ej, du er fint. Nå, ja, okay. Tror du ikke, det er mig, der har været død mest? Åh, nu dør jeg sikkert igen. Jeg skal have de seng. Giv mig! Lad være! Så, giv mig det! Jeg tror så ikke rigtigt, det hjælper noget, hvis jeg bare siger, giv mig! Det skelet, da den blev ved med at stå og skyde på mig, det var fandme ikke sjovt. Åh, den dræbte i den mindste edderkoppen. Nej, hvor er det bare flot. Jeg hopper i sengen. Kom så, vi sover. Ah, for helvede, der er monster. Men tilpladsen er her stadigvæk. Nej, jeg dræbte en blomst. Jeg dræbte to blomster. Godnat. Hvad? Hvad er der med dig? Godnat. Nat. Nu skal de stoppe. Ellers så bliver jeg meget gal lige om lidt. Hvordan kan du blive ved med at være monstre tæt på? Pas på, der kommer en zombie. Har du lige set det? Au. Au. Ej, han tog dit svær. Han tog dit svær. Nej. Jeg skal dø. Dø. Åh, nu går jeg nu skader han fire hjerter per slag. Dø til min boner. Au. Til din boner. Du skal ikke mobbe mig. Hey, jeg fik et svær. Der skete ikke noget. Så ved du det. De der fire skeletter, de har krig. Okay, nu er de så krig mod mig. Jeg kommer. Okay, boo time. Bow time. Så hoppede du ned i min pil. Ej, nu kommer jeg lige på at redde dig. Hvad gør du så? Så skyder du bare mig ned. Du er ikke med mig. Au, zombie. Åh, far. Au!
Helvede, det går godt det her. Ej, det der er det min paps. Det er zombie, der har taget zombiekød. Jeg har ikke flere pile. Oh, fuck. Jeg har en enkelt en, men jeg har ikke noget svær. Hold mit svær. Oh. Hvad er der med dig, dit fede fuck? Hvad så den? Hvad er der med dig? Flyt dig. Ja, jeg kunne ligge mig i sengen. Jeg kunne ligge mig i sengen. Ja, jeg står herude og kæmper mod sengen. Fuck, jeg har været død mange gange, mand. Hej Sebastian. Sebastian, skal ikke. Hvis jeg var meget længere i sin seng, så kan man bare se. Hvor mange gange du er død. Nå, vi kan ikke sove, fordi... Prøv at se, ja. Hans min, den er lukket. Hans min, den er blevet lukket. Hallo. Prøv lige, Sebastian må du snakke om tilbage. Jeg ved ikke, hvad han laver. Efterladenskaber. Efterladenskaber. Nej, min bare røv. Hvad fanden er det også, han kalder det? Åh, det var tæt på, at jeg gjorde det igen. Gjorde hvad? Hoppede ud på den anden side af kanten, men den her gang så nåede jeg at stoppe. Nej, det var det. Hoppe over i sengen og lander blødt. Okay, det var så ikke sengen. Nej, nej. Jeg har ikke nogen pil. Jeg har ikke nogen pil. Yes, yes. Du får bare med mine boner. Og pilene. Vi skal have nogle pile. Nej, pile. Nej. Nej, har du taget alle pilene? Nu det er ikke retfærdigt. Hej! Tullu! Tullu! Au! Og den sad over lige i maven. Æd zombiekød! Ja, jeg fik en pil! Æd zombiekød! Three sixty. Åh, det var tæt på. Haps. Nej. Nej. Haps, haps. Min pil. Nej. Yes. Nej, nej. I min bue. Der er ikke flere pil. Nej. Så kan du ikke skyde mig ned mere. Men jeg kan slå dig. Ned. Du selv har no. Bye. Tudelu. Altså, kig du bare. Uh-oh. Jeg er fanget. Nej, du må ikke. Du må ikke slå mig. Undskyld. Undskyld. Du må godt tage min bue. Op med dig. Op med dig. Bliv op. Kom her. Time out. Det er ikke færdigt der. Au! Okay, slut brudt finale. Nu står jeg heroppe. Hvad fanden laver Sebastian? Jeg har næsten lyst til at gå ned og dræbe ham. Dræbe ham? Nej. Så kommer han bare op til mig, så slår han. For helvede, jeg ødelagde lige den seng, hvor jeg var spawnet i. Ved du hvad vi gør? Vi siger bare, at han bliver dræbt af en zombie. Det gør vi. Nej. Okay. Men, nej. Jo. Ja, okay, okay. Ja, okay så. Jeg har ikke nogen pickaxe.
skal lige bruge den der, og så skal jeg lige bruge... skal lige bruge noget sten. Ah, jeg går. Skal du med ned og dræbe ham? Ja. Lige her, der er lige smidt. Så.